Hej og hjertelig velkommen til Online Gudstjeneste. Det er Luthers Mission og Norea Mediemission, som sender sammen. Luthers Mission er en kristen organisation med ca. 100 menigheder fordelt rundt i hele Danmark. Og Norea er en medieorganisation i Danmark, eller som både arbejder i Danmark, men også arbejder internationalt. Og i dag så er det Ejler Nørager, som er frimenighedspræst i Sønderjyllands Frimenighed, der skal prædike for os, og det skal han gøre ud fra et tema, der hedder sorg og glæde. Og så i musikken, der har vi Annette og Andreas med, der har taget turen fra Aarhus for at kunne synge og spille for os i dag. Dejligt. Og nu skal vi starte med at bede for gudstjenesten. Kære Gud, tak, at vi har fået endnu en dag fra dig. Tak for foråret, vi får lov at nyde. Tak, fordi alt igen spirer og gror. Herre, vi beder om, at du vil være nær os i dag til gudstjenesten og velsigne den. Vær du nær Ejler, som skal prædike i dag. Læg dine ord i hans mund, og giv hver enkelt af os et ord fra dig. Vær nær Annette og Andreas, der skal synge og spille til din ære. Vi takker dig også for, at landet lukker mere og mere op igen, og vi takker for, at vi kan samles flere i kirker og missionshuse. Far, vi beder dig om, at corona snart må forsvinde fra vores land og fra hele verden. I Jesu navn. Amen. Og nu skal vi synge sammen, og det skal vi fra sanger og salmer nummer 448, Herre at se dig. Jeg har taget en babyduk med. Altså, det kunne være dejligt at have haft en ægte baby med, men eftersom mit yngste barn, hun er 6,5, så tænkte jeg, hun var lidt for stor at have med som baby. Og vi har jo alle sammen været babyer engang. Vi er alle sammen blevet født, og jeg er så heldig at have 3 børn, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Men når man er gravid, så går man og glæder sig, og man tænker, hvor bliver det spændende med den her lille baby. Men man er også lidt spændt, fordi når man skal føde sådan en lille baby, det gør faktisk ret ondt. Og lidt senere i dag, når Ejler han skal prædike, så læser han en tekst, hvor at der står sådan her. Når kvinden skal føde, har hun det svært, fordi hendes time er kommet. Men når hun har født sit barn, husker hun ikke mere sin trængsel af glæde over, at et menneske er født til verden. Og det kan jeg egentlig godt genkende, det der. Det er faktisk rigtigt nok, at når først det her barn, den her baby er kommet, så glemmer man lidt, hvor hårdt det var, fordi man er så taknemmelig, og man er glad og tænker, ej, tænk, at et nyt liv nu er kommet til verden.
Og i den her tekst, som vi skal høre i dag, der handler det ikke om den her baby, der handler det om, at det er Jesus, som er taget tilbage til himlen, men at vi skal glæde os til at se ham igen, når han kommer tilbage. Og det glæder jeg mig virkelig til. Det bliver så fantastisk at få lov at se Jesus. Men jeg kommer også til at tænke på, at det også har meget at gøre med sådan, som livet bare er. Fordi vi har alle sammen nogle ting, der er svære, nogle ting, vi synes er dejlige og lette. Og nogle gange hænger de også sammen, ligesom med babyer. Og nogle dage, de kan være hårde og triste. Andre, de kan være lyse og glade. Og lige om lidt, så skal vi synge en sang, der hedder "En dag er jeg trist, og en dag er jeg glad". Og der synger vi, "Men Jesus er den samme i evighed". Og jeg tror, det er ret vigtigt at huske, både når man er barn, men faktisk også rigtig meget, når man er voksen, at uanset hvordan mit humør er, uanset hvad jeg kommer ud fra af gode ting eller af dårlige ting, så er Jesus altid den samme, og jeg kan altid regne med ham. Og nu skal vi synge "En dag er jeg trist". Og efter sådan en dejlig sang, så skal vi nu bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaren til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Og nu skal vi læse sammen, og det er fra Esajas' bog, og det er kapitel 54, vers 7-10. Og der står sådan her: "Et kort øjeblik forlod jeg dig, men i stor barmhjertighed tager jeg dig tilbage. I overstrømmende vrede skjulte jeg et øjeblik ansigtet for dig, men i evig troskab viser jeg dig barmhjertighed, siger Herren, der løskøber dig. For mig er dette som Noas dage, som jeg dengang svor, at Noas vandflod ikke skulle komme over jorden igen. Sådan sværger jeg nu, at jeg ikke vil blive vred og true dig. For bjergene kan rokkes og højene vakle, men min troskab mod dig rokkes ikke, og min fredspagt vakler ikke, siger Herren, der viser dig barmhjertighed." Og så skal vi synge "Der er et håb", og bagefter så skal Ejler prædike for os. Som han er.
som trodser tidens tegn. Det løfter blikket over grav og død, så fuld af liv og glæde som en forårsregn og sommersolens skyld. Det bibelafsnit, som vi skal være sammen om her i dag, det er et afsnit, hvor i Jesus taler til sine disciple. Og han har egentlig talt ret så længe. Og til at begynde med i den tale, han holder, det er lige efter, at han har vasket disciplenes fødder og talt om, at han kom for at tjene i stedet for at herske. Men ind i den sammenhæng, så er det, at Jesus i begyndelsen af talen der siger det. Jeres hjerte, eller jeres hjerter, må ikke forfærdes. Det var der ellers alt muligt grund til. Fordi disciplene jo havde sat deres lid til Jesus. Og på mange måder så det ud til at være slut. At Jesus faktisk skulle dø. Det var ikke helt gået op for disciplene, men de var alligevel klar over, at nu var det ikke længe. Så kom dette her opgør, som egentlig havde været undervejs i meget lang tid. Og så er det, at vi læser derfra Johannes evangeliet, kapitel 16 og vers 16. Der er det, at Jesus siger det til sine disciple. En kort tid, så ser I mig ikke længere. Og er der en kort tid, så skal I se mig. Da sagde nogle af hans disciple til hinanden, hvad er meningen med det, han siger til os? En kort tid, så ser I mig ikke. Og er der en kort tid, så skal I se mig. Og jeg går til faderen. De sagde altså, hvad mener han med at sige en kort tid? Vi forstår det ikke. Vi forstår ikke, hvad han taler om. Jesus vidste, at de ville spørge ham, så han sagde til dem, I spørger hinanden, hvad jeg mente, da jeg sagde, en kort tid, så ser I mig ikke, og er der en kort tid, så skal I se mig. Sandelig, sandelig siger jeg jer. I skal græde og klage, men verden skal glæde sig. I skal sørge, men jeres sorg skal blive til glæde. Når kvinden skal føde, har hun det svært, fordi hendes time er kommet. Men når hun har født sit barn, husker hun ikke mere sin trængsel, er glæder over, at et menneske er født til verden. Også I sørger nu, men jeg skal se jer igen. Og der skal jeres hjerte glæde sig, og ingen skal tage jeres glæde fra jer. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, nu beder vi dig om, at du vil komme og vise os dig selv. At du må komme og åbne dit ord for os, så vi deri ser dig. Og ser, hvad det er, du har gjort i vores sted. Amen. Jeg tror, de fleste af os, vi har oplevet det, at noget, som vi egentlig havde håbet på,
ikke blev til noget. Det skulle være mærkeligt. Og vi skal jo ikke være særlig gamle i den her verden, inden vi oplever noget af det her. Disciplerne her, de havde også håbet. De havde håbet på, at Jesus skulle besejre romerne, som havde besat Israels folk på det her tidspunkt. Men i vandringen sammen med Jesus, så bliver de klar over, at sådan er det nok ikke. Og måske har nogle af dem været skuffet over Jesus. Været skuffet over, at Jesus ikke virkelig var den jordiske konge, som skulle komme og drive romerne ud af landet. Og så mærkede disciplene også noget andet. De mærkede godt, at den her konfrontation, som havde været imellem Jesus og så jødernes, om så må sige, myndigheder, altså det store råd, som Israels folk havde fået lov til af romerne at have, at denne konfrontation, den steg bare mere og mere. Og disciplene var måske også forfærdet over det, som Jesus havde sagt. Nemlig det, at nu skulle han drage op til Jerusalem, og der skulle Jesus lide døden. Disciplene forstod ikke denne tale her. Så når Jesus sagde det til dem deromme i Johannes evangelie kapitel 14 og vers 1, jeres hjerte må ikke forfærdes. Så tror jeg på mange måder, at det sådan havde været en byrde ind over disciplenes liv. Ikke forfærdes. Jamen Jesus, der var der alt mulig grund til at blive forfærdet. Og det tror jeg også godt, at vi kan tænke ind i vor verden, ind i vor tid. Der er mange ting at forfærdes over. Der er mange ting i vores liv, som vi kan være bange for. Det kan være ting omkring os. Men det kan jo også være vort eget liv, at vi kan forfærdes over det. Vi kan forfærdes over hinanden. Ja, der er mange ting at være bange for. Og der er det ind i den situation, at Jesus siger det. I må ikke forfærdes. Peter, han havde lige bekendt det for Jesus, inden Jesus siger det her. Der havde Peter bekendt det for Jesus. Jesus, om så også alle de andre svigter dig, så skal du være klar over en ting. Du kan regne med mig. Jeg vil gå i døden sammen med dig. Så er det, at Jesus siger det til Peter. Peter, inden hanen galer, så har du fornægtet mig 3 gange. Jeg tror, at Peter er blevet forfærdet over sådanne ord. Fornægtet Jesus. Nej, det kunne jeg da aldrig finde på. Og så vores liv. Fornægte Jesus. Du, der hører Jesus til og er kommet til tro på ham. Du, der har fået lov til at opleve Jesu indgreb i dit liv. Fornægte ham. Jeg tror, de fleste af os vil sige nej, aldrig i livet. Og så alligevel. Så kan vi jo godt forfærdes over os selv. Forfærdes over, hvordan det ser ud indvendigt. For hvis mennesker vidste, hvad der boede i mit hjerte, hvis mennesker vidste, hvad der var i mine tanker, gav vide, hvad de så ville tænke. Jo, vi kan også uendelig let forfærdes over os selv.
Og disciplene blev virkelig forfærdet. Og jo ikke mindst i det øjeblik, hvor Jesus døde. Og hvor han ikke var iblandt dem mere. Ja, vi kan læse længere fremme her i Johannes evangeliet, at Jesus kommer til disciplene efter af opstandelsen. Og der står der blandt andet, der kom Jesus, mens dørene var lukkede. Ja, dørene kan være lukket ind i vores liv og ind i vores hjerter, fordi vi er forfærdet. Forfærdet over det, der sker i verden. Forfærdet over hinanden. Og forfærdet over vort eget liv. Så forfærdet, så er dørene blev lukket. Og denne forfærdelse tror jeg jo ikke blev mindre af, at den tale Jesus holdt til sine disciple her. Når han der siger, at en kort tid, så ser I mig ikke længere. Jeg skal tages fra jer. Mig, som I har sat alt håb til. Jeg skal tages fra jer. Men Jesus hader også et men. Et men, som jo på mange måder burde have forandret disciplenes forfærdelse. Men som vel egentlig ikke gjorde det lige på det her tidspunkt. Nemlig dette men, at I skal se mig igen. Er der en kort tid, så skal I se mig. Jeg skal ikke tages fra jer for evigt. Nej, tværtimod, så kommer jeg til jer. Det skulle vel egentlig have forandret disciplenes sind og hjerter. Og jo ikke mindst også, når Jesus åbenbarer for dem, at deres sorg, deres forfærdelse, skal vendes til glæde. Og de havde jo lært af Jesus. De havde jo erfaret, at Jesus holdt ord. Men alligevel, så var der noget, som lukkede deres hjerter for denne glæde i deres liv. I skal sørge, siger Jesus, men jeres sorg skal blive til glæde. Jeg ved ikke, om du kender til sorg i dit liv. Det tror jeg, du gør. Nogle sorger, de er små. Og vi kommer ret hurtigt over dem. Andre sorger, de sætter sig som en livslang ar eller mærke i vort liv. Det er ikke så længe siden, at jeg talte med et menneske, som havde mistet sin ægtefælle. Og så var der en dag, hvor han mødte en, og jeg ved ikke, hvem det var, også lige meget med det. Det var ikke så forfærdelig lang tid efter. Og så siger vedkommende her, er du ved at komme dig over det? Min ven her, han rystede på hovedet. Komme mig over det? Sorgen af at have mistet sin ægtefælle? Nej, det var han ikke kommet sig over. Og sådan har det jo været i disciplenes hjerter og i disciplenes sind. Og derfor er det, at Jesus siger det. Også I sørger nu. Ligesom kvinden, der skal til at føde og som er bange for det. Hun kan også godt sørge. Hun kan være forfærdet. Hun kan være bange for fødslen. Men, siger Jesus, når barnet først er født, så kommer glæden. Og sådan er det også med Jesus her. I sørger nu, ja, men jeg skal se jer igen. Og jeg er egentlig så glad for det her udtryk, fordi disciplene skulle sørge,
Og de sørgede virkelig, da Jesus blev taget fra dem. Og så er det, at man skulle tro, at så ville Jesus sige, men jeres sorg skal vendes til glæde, når I ser mig. Men det var ikke det, Jesus han sagde. Nej, han siger det sådan her. Også I sørger nu, men jeg skal se jer igen. Jeg tror, at Jesus vidste, at deres sorg havde ikke bare lukket de fysiske døre, men den havde også lukket hjertets dør. Og sådan kan sorgen lægge sig ind over et andet menneske. Sådan kan sorgen lægge sig ind over dit og mit hjerte, så vi ikke kan få øje på Jesus. I det gamle testamente, der møder vi jo Job. Job, som blev prøvet af Gud. Job, som måtte sige det til Gud, Gud, du kan lige så godt tage mit liv, for det er ikke værd at leve. Der er det en af Jobs venner. Jobs venner var ikke til mig en trøst for ham, men alligevel så var det en af Jobs venner, som sagde noget til Job. Jeg ved ikke, om det har spiret et håb frem i Jobs hjerte. Men da jeg for mange, mange år siden blev mødt af det her ord, der blev jeg virkelig glad. Det er Elihu, som siger det til Job, om i Jobs bog, kapitel 35, vers 14. Selv når du siger, du ikke ser ham, og det er altså Gud, han taler om, har han din sag for øje. Gud har din sag for øje, også når dit hjerte ikke kan se ham. Også I sørger nu. Ja, I sørger så meget, så at jeres hjertes dør er blevet lukket. Og så er det, Jesus kommer. Og så siger han, men jeg skal se jer igen. Og det var jo, hvad Jesus gjorde efter opstandelsen. Og de beretninger, der er om det, at Jesus møder sine disciple, møder sine venner efter opstandelsen, det er helt fantastisk at læse. Og du der læser i din Bibel, du skulle prøve at finde de steder og se, hvordan at Jesus mødte hver enkelt lige det, som det enkelte menneske havde brug for. Han kom til Maria. Maria, som stod derude ved graven og som søgte efter Jesus. Og da Jesus så kommer til hende, så er det, at hun jo tror, at det er havemanden, der kom. Og så begynder hun at spørge ham, har du flyttet Jesus? Graven er jo tom. Jesus er her ikke. Og så er det, at Jesus siger et ord. Han siger Marias navn. Maria. Og da Maria hører det navn sagt af Jesus, så forstår hun, det er Jesus selv. Det er ham, som nu kommer til mig. Jeg kunne ikke se ham, men Jesus kommer til mig. Mit hjerte var så lukket, så jeg ikke kunne se ham. Men Jesus kommer til mig og kalder mig ved navn. Og en af Jesu disciple, Thomas, han siger det jo til de andre disciple, da disse disciple siger, at de havde set Jesus, at Jesus var kommet til dem. Så er det jo, at Thomas siger det, hvis ikke jeg får lov til at stikke min finger i hans navlemærker, ja, hvis ikke jeg får lov til at stikke hånden i hans side, så kan jeg ikke tro det. Hvad sker der så?
Ja, så sker der jo det, at Jesus kommer til Thomas. Og der er det, at Jesus, han siger det til Thomas. Thomas, det er mig. Kom, stik din finger frem og stik den i navlemærkerne. Tag din hånd og stik den i min side. Jesus kommer med andre ord til Thomas, med det Thomas, han har allermest brug for. Og sådan er Jesus. Også når dit og mit hjerte er lukket for ham, så ønsker Jesus at komme med lige netop det, som du og jeg har allermest brug for. Peter, som jo havde fornægtet Jesus, som havde bandet på, at han ikke kendte ham. Hvad er det, der sker med Peter? Jo, da kvinderne de er derude ved graven og får bud fra englen om, at Jesus er opstået, så er det, at englene siger det. Gå og sig til Jesu disciple, at han er opstået. Og sig det især til Peter. Med andre ord, så vidste Jesus mere end noget andet. Peter har brug for en særlig hilsen fra mig. Du, der lytter i dag, og hvis hjerte er opslugt af sorg, af forfærdelse, måske over dig selv, måske er synden i dit liv. Jeg vil gerne sige, Jesus ser dig. Han kommer til dig. Og han kommer til dig med det, du har allermest brug for. For han kommer og siger det til dig. Dine synder er dig forladt. Han kommer til dig, som er opslugt af sorgen, og siger, jeg skal se jer. Jeg skal se dig igen. Og der skal dit hjerte glædes. Glædes over at få lov at se Jesus. Og så kommer der virkelig en dag. En dag, hvor ikke bare mit hjertes øje skal se Jesus, men hvor mine fysiske øjne skal se ham. Se ham ansigt til ansigt. Og der har vi Bibelens ord for, at der, den dag, der skal vi blive Jesus lig. Og så skal vi gå ind i en evighed sammen med Jesus. Tænk engang, når mine øjne skal se Jesus. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, jeg takker dig for, at der, hvor mine øjne ikke kan se dig, der, hvor mit hjertes øje er lukket, ja, der, hvor dørene er lukket, der kommer du selv. Der kommer du for at sige dit ord ind i vores liv, i vores hjerter. Amen. Som jeg er, tag mig som jeg er.
Blevet tid til menighedsbøn. Vi skal bede sammen. Almægtige og evige Gud, du som har skabt og styrer himlen og jorden, tak fordi livet ikke er en tilfældighed. Alt er skabt og villet af dig. Tak fordi det gælder hver eneste menneske, også de ufødte børn. Tak for kaldet til at tjene dig med de kræfter, evner og muligheder, vi har. Vi beder i Jesu navn om, at du vil velsigne os i vores dagligdag, og hjælp os til at vandre i de gode gerninger, som du har lagt til rette for os. Vi beder om, at alle, der lider, må erfare, at du, Jesus, der selv kendte til sygdom og sorg og nød, er sammen med dem i deres nød og smerte. Gud, vi beder dig holde din beskyttende hånd over vort folk og fædreland. Velsign og bevar din menighed og os, som er i den. Vi beder for Luthersk Mission, for Landsstyrelsen og prædikanter og for Norea Mediemission. Lad dit evangelium nå ud til alle på jorden, og velsign alle LM's missionærer og volontører. Beskytter på skærm du dem alle, der hvor de er. Vi vil prise og ophøje dig, Jesus, i forventning om, at du snart kommer igen. Hør os, når vi sammen beder. Vor Far, du som er i himlene, helligt blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Og nu skal vi synge fra fællessang nummer 29, Du fylder mig med glæde. Du fylder mig med glæde, for glæden er fra dig. Du Gud, der helst vil give, så glæden bor i mig. Du løfter op min smerte, så smerte tanker, så de forfælder.
du bærer mig i livet, hvor alt kan ske med mig. Gud, lad mig altid vide, at jeg tilhører dig. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Så er det sådan, at lige nu her, så er der ramadan, og det betyder, at der lige nu er sådan et hæfte, som også kommer op på skærmen omkring det her med, at vi kan bede for verdens muslimer om, at de må se Jesus, ikke bare som en profet, men som meget mere. Og det er sådan 30 dage i bøn, og man kan se mere om det inde på Noreas hjemmeside. Så gå derind forbi og vær med til at bede. Og ellers så er vi ved at være nået til vejs ende. Tak fordi, at du kiggede med i dag. Næste søndag, der er der ikke gudstjeneste, det er faktisk allerede på fredag, fordi der er det store bededag, så det er en dejlig kort arbejdsuge, for nogle af os i hvert fald. Og på fredag klokken 10:30, der er det Ejler, der skal prædike igen, så velkommen til at se med der, og så må I bare have en rigtig dejlig søndag.